Hej og velkommen igen. Der er sket en lille ting. Da jeg filmede, så troede jeg dengang, at jeg lavede green screen, at jeg kunne rykke den rundt og ikke påvirke selve gameplayet. Jeg har filmet både mit webkamera og for sig selv, og så har jeg filmet åbenbart også skærmen med mig selv også. Og det var et lille uheld, at det var ikke meningen, at man skulle se det grønne, eller man kan se, at jeg kører rundt med mig ned i hjørnet, eller hvor det nu hen. Det var meningen, at det skulle bare være stille og være et sted, hvor jeg ved, at det skulle køre hele igennem, hvor man kan se transparent spillet også mig. Da det skete det, så da jeg opdagede først, nu kunne jeg ikke ændre det, for jeg havde allerede gemt det. Så jeg blev nødt til at filme det jeg havde. Håber ikke, det forstyrrer så meget, men jeg skal nok prøve at til næste gang at sørge for, at det er fikset. Så god fornøjelse med videoen. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så er jeg tilbage i Final Fantasy. Oh. Igen. Og skal lige høre det selv, så. Og jeg ved, jeg kan ikke ikke huske, hvor jeg skal hen efter det her. Og vi skal lige se her. Hvorfor bliver han ikke bevæget sig? Nå, den frøs lidt. Bum. Sådan. Og jeg ved faktisk ikke. jeg tror, vi prøver at gå herover. Ja. Åh, oh, fuck. Ah, damn it. Sådan. Jeg tror, vi skal herop. Jeg er ikke sikker. Åh, det er ham med den med glasøjet. Ja, det er ham med glasøjet. Oh, my eye. Mit øje. Åh, han falder og falder. Thump! Jeg kan ikke se. Jeg kan eddermame ikke se nogen ting uden mit glasøje. Hvem vil stjæle den fra mig? Jeg kan ikke huske, hvem der har den. Jeg tror, vi finder den før eller siden, tror jeg, for at komme videre i spillet. Ja, så er det bare spørgsmålet, hvor søren jeg så skal hen. Skal jeg... Ej, det var nok dumt, det der. Sådan. Jeg fik han lige en kritisk angreb.
Åh, der har jeg ikke mere af. Åh nej. Og så... Ej, det er overlevet. Vi laver snart op igen. Jeg kan ikke komme den vej. Hvad er det her? Ej, så skal vi en anden vej her. Jeg ved godt, det er ikke de stærkeste. Kom så. Sådan. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Jeg tror, jeg skal herhen. Den igen. Kom så. Næste omgang der får vi den. Sådan. Ej, lidt mere. Jeg ved ikke, om jeg skal hele, eller vi kan vente. Hvad er der her? Ingenting. Nej, det var ikke dig, der skulle have den. Nå, lige meget. Nå, nu er det lige. Tetrosaur, Flora, Fritz, angreb! Så... Kan du også lave kritisk angreb? Yeah! Sådan. Nå, der er ikke noget her. Så skal vi herned. Jeg tror der også, der er et slot hernede. Ja! Eller et hus. Så. Åh nej, du siger ikke de der med banditterne. Hjælp os. Jo, det er dem. Han vil ikke hele os. Black Magic er altid godt. Men jeg skal lige se, har jeg nok penge til det, og jeg skal se. Ej, jeg ved det ikke. Så White Magic, det plejer også at være godt. Hvis jeg har shield og sådan nogle ting, skjold og alt det der. Vi skal lige sælge noget her. For at gøre det lidt mere. Og. Der. Ja. Nu sælger vi lige den her. Nå, jeg troede det var der, man kunne
Det var våben. Det er her, jeg mente. Blind. Ej, jeg ved det ikke. Men der er nogle gode ting. Jeg skal bare ind og hvile mig og sove. Så. Ja, det ser vi. Åh nej. Men denne gang er jeg allerede forberedt, tror jeg. Jeg skal lige ned og se. Ej, jeg skal lige have noget skjold. Godt lige, jeg opdagede det. Okay. De tre af dem skal have det i hvert fald, kan jeg se. Nå, det kan man også. Det kan jeg sgu ikke engang huske. Nå. Jeg skal lige tilbage igen. En mere. Okay. Skal jeg lige... Og det var det. Så tror jeg, vi er klar. Tror jeg ikke? Hvad med det der kaffe noget der? Det er det der... Så. Og inden vi går helt i gang med at kæmpe mod den, så gemmer vi os lige. Jeg skal lige se. Nå, det er ikke helt okay. Så. Nå. Jeg har kanonkugler af stål ved at tage det her fantastiske godt pirat bike Kjeldhavn boys, fang, tag dem drenge. Ej kaptajn. Vi får deres knogle knust. Det tror jeg ikke. Okay. Og ja. Sådan. Ingenting der, hva? Godt. Det er godt, de har skjold. Det hjælper sgu da en del, og ikke være alt. Sådan. Kan jeg prøve med ild? Sådan. Sådan. Nå. Jeg er meget ked af unge mestere.
Jeg laver ikke mere pjat med, jeg lover det. Du vil have mit skib, så ingen problemer. Du kan finde den ned i havnen, i hjertet af en gammel pirat. Så har vi fået skib. Jamen, jeg ser også lidt vemmelig ud, men... Kan jeg vide, om jeg kan... hvorfor skal du rende efter mig, din... Nej. Nå. Nu kan vi sejle. Om vi... Åh, nej. Og vi får lov til at slå først. Og det er thunder! Det er mod vand. Nå. Sådan. Big eyes. Sådan. Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi går her nedad. Jeg glæder mig til, at man kan vælge Thunder Ra. Så vælger det hele bundet. Hold da op. Sådan. Jeg ved ikke, om jeg skal hernede først. Hej. Nej. Ja. Ej. Jeg kan ikke komme ind i den der. Så. Jeg tror godt, vi kan klare den. Jeg er bare glad for, at det ikke er Fritz, det går ud over. Fordi han har ikke det helt høje liv. Og nu skal jeg ikke sige, at det er for hurtigt. Nå. Nej. Ah, kom da. Kan vi godt. Så. Og vi kan komme herhen. Så. Og jeg vil slutte af her. Mere vil jeg ikke nå. Jeg nåede cirka 20 minutter i spillet. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her gameplay med Final Fantasy Pixel Remaster. Så husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Til vi ses igen. Hej hej. We'll be right back.